Michael Johansen, du er formand for dommer. DBU's dommerudvalg. DBU's dommerudvalg, det var sådan, det var. Og vi står foran en af de VAR-biler, som om under en uge vil være i aktion i forbindelse med Superliga-kampen. Du har fortalt her vidt og bredt til den samlede danske presse om VAR, som som sagt tages i brug nu her til på danske ligakampe. Hvad er det for et system, vi vil møde nu? Vi vil møde et system, der fjerner de grimme overskrifter og de grimme fejl, dommerfejl, der er med til at afgøre kampen. Det er det, vi skal forvente. Vi forventer en større retfærdighed på de kendelser, og dem har vi altså nogle stykker igennem sæsonen. Vi har alle ligaer. Italien har 103 forkerte kendelser igennem 346 kampe. Det skulle være mærkeligt, hvis Danmark har 0. Og det er dem, klubberne har ønsket, at VAR skal være med til at hjælpe, at de bliver undgået. Fordi når skaden er sket, så kan vi gøre noget i dag uden VAR. Men når vi har VAR, så kan vi gå ind og dømme kendelsen korrekt. Og det vil sige, at vi får en mere retfærdig afvikling af hele turneringen. Det bliver ikke 100%. Der vil altid være en procent tilbage, som kan diskuteres, eller som måske er forkert, fordi hvad man mennesker gør. Men vi får altså taget toppen af de cirka 3%, som går galt. Nu har vi lige stået og set på en kendelse her, som måske kunne være kald fra VAR og så videre. En keeper, der gik lidt tidligt. Ja. Noget, som jeg påstår, vi aldrig ville have hørt Ståle tidligere sige, keeperen gik for tidligt. Bliver det mere pittitesseorienteret, eller hvad? Nej, ja, det er tværtimod. Altså VAR blander sig kun, når det er klart og åbenlyst. Det skal være klart og åbenlyst på TV. Det skal være, når vi ser TV-billederne, så kan vi ikke diskutere ting. Står vi og diskuterer for og imod, og jamen, så er det VAR ikke blandt sig. Det er i hvert fald det, vi træner dommerne i. Og det er også skønt at sige, hvornår det er væsentligt, og hvornår det er ikke væsentligt. Og en gang imellem kan man godt have forskellige opfattelser. Men vi har afgjort ikke inden for at skulle dømme kampen om for anden gang, eller gøre kendelsen en lille smule bedre. Vi skal stoppe den der store åbenlysfejl, der kan blive enige om, uanset hvilke trøjefarver der på. I har uddannet VAR-teams nu, så der er tre VAR-operatører, eller en dommer, en assistant VAR-dommer og en teknisk operatør til samtlige kampe. Ja. Og det er jo noget af det arbejde, jeg har været ude for. Er I klar til Superliga-start? Ja, jeg er optimistisk i forhold til, at vi kommer godt fra start. Ellers vil jeg også melde det andet. Så vil jeg sagt, at vi skal bruge mere tid, og så vil vi komme ind på et eller andet tidspunkt i turneringen. Jeg mener, vi er på det stadie nu, hvor vi har færdiggjort vores fulde uddannelsesprogram og endda gennemført ekstraordinær træning med 30 Superliga-kampe. Og det hjælper ikke at vente mere nu, fordi vi får ikke særlig meget mere. Det er trods alt træningskampe, og det er jo ikke helt det samme som at det er en skarp Superliga-kamp. Så nu skal vi ind og have det ind under huden, og så skal vi blive bedre fra den runde 1 helt frem til runde 36, eller hvor mange der nu er. Og så vil der selvfølgelig være en bedre performance i forhold til tid, når vi har trænet med det her nu i 12 måneder, end der vil være i den første kamp. Så vi skal forvente, at der vil være nogle forsinkelser, og det må der være en generel forståelse for og en accept af, indtil vi bliver rigtig dygtige. Om et lille års tid, når vi står her og har færdigspillet 2021, hvad vil Ståle sige til mig om VAR? Du behøver ikke sige det på norsk. Jeg er helt overbevist om, jeg ved ikke, hvad Ståle vil sige, men jeg er overbevist om, at trænerne vil sige, at med de situationer, der er dømt forkert, og den, der er blevet rettet, at det er retvisende, det er skabt. Det er i hvert fald ikke årsag til, at vi får en forkert mester, eller vi får en forkert nedrykker. Og det er jo ligesom det hele handler om. Det er altså en større retfærdighed. Så jeg kan ikke forestille mig, at nogen træner vil stå og sige, at det bliver mindre retfærdigt. Så øget retfærdighed og lidt mindre dommeren er en idiot i aviserne? Ja, altså det skal vi ikke kunne afsløre. Der vil være masser af ting, der kan diskuteres, fordi noget er det jo også i gråzoner. Men vi vil ikke stå med de der mega ærgerlige fejl, som dommeren jo også er jo rigtig, rigtig træt af. Jeg skulle kigge på TV bagefter og se det forkert. Dem, de bliver, altså toppen bliver fjernet, og det er i alles interesse. Vi skal lade være at tænke den vej. Det er kun et spørgsmål om, hvor meget tid bruger vi. Hvad er bivirkningen ved det? Hvis den er overdrevet, og den destruerer naturen i spillet, så har vi problemer, så må vi tage den dialog, hvis det viser sig, at vi simpelthen får taget for meget. Det er en balance, og det er noget, vi skal være dygtige til at sætte korrekt fra starten. Og så lige her til sidst. Du har selv nævnt for os, derinde England er skrækscenariet, og de kører så også lidt uden for protokollen, hvad I ikke kommer til i Danmark. Absolut. Altså, de har valgt helt sidste sæson at køre uden for protokollen af egen vilje, og det er meget bekendt, for de er ikke lov til at gøre det i en ny sæson. De har fået en til højere ret i at skulle rette ind til alle andre lande. For eksempel at dommeren i VAR kan tage beslutninger. Det har de jo gjort i England, ikke ind overhovedet på dommeren på banen. Og sådan nogle ting, det går ikke, eller millimeter på offside og sådan nogle ting. Det er no-go. Altså, vi skal bruge det her i den ånd og hensigt. Og hvad er det? Åbenlyst. Og kan vi ikke sige, at det er åbenlyst, så kører vi.